og Svend. Pænt goddag. Ja, er det Dan Pedersen, jeg får fat i? Ja. Hej, Jan, nu skal du høre, jeg, det er, jeg ved... Nej, Dan Pedersen. Jeg ved ikke, om du kan huske, men der var en af mine kollegaer, der ringede til dig i går. Ja, Bo. Og jeg hedder Dan Pedersen. Ja, Jan Pedersen, det har jeg fået oplyst. Nej, stadigvæk. Dan. D-A-N, siger Dan. Nu skal du høre, jeg kan forstå på det, du snakkede med Bo i går. Ja, og han blev ved med at forstå, at jeg hedder Jan. Jeg hedder Dan. Jeg hedder D-A-N, siger Dan. Nu skal du høre, jeg hedder Jesper. Og jeg skal... Det kan jeg ikke diskutere med jer. Nej, det er heller ikke en diskussion. Ja. Nu skal du høre her. Det er fordi, at vi fik ikke ordnet det i går, kan jeg forstå. Jamen, jeg har sat navn op der, hvor jeg bor nu. Der står Dan ved foran. Jeg har sat det op i går. Har du sat nyt op, eller hvad? Ja, jeg har sat op, der står Dan med en labels. Har du... Hvad siger du, du har skrevet? Jeg har skrevet Dan, så jeg hedder Dan. Prøv lige at få ham til at teste hans postnummer. Jeg bor stadion, men jeg er blandt 26, anden svært, der er 3. Ja, stadion er lige 26. Ja. Jeg skal lige have det til at forstå. Det er godt nok, det er godt nok, det er 74-20 Ikast, du bruger, ikke også? Ja, og jeg hedder Dan. Ja, kan jeg få dig, så vi lige kan få, så kan det være, jeg kan finde din helt rigtige personnummer og adresse. Hvis jeg kan få dig til at teste, hvis jeg kan få dig til at teste dit, hvad det hedder, postnummer på telefonen, og så afslutte med stjernen. Nej, nej, jeg skal bare bruge dit postnummer. Okay, så se her så. Så går det sådan her. Det er altså stadigvæk Dan. Og ikke Jan. Det er godt, Dan. Er det en om det? Jeg hedder Dan. Har du tastet dit postnummer? Ja, vi skal nok taste mit postnummer, ikke? Men jeg hedder altså Dan. Bare lige for at blive en om det. Ja. Og ikke Jan. Ja, Jan. Ja. Kunne jeg få dig til at... Ja. Ja, men det, så vi får det hele på plads. Kan jeg få dig til at taste postnummeret afsluttet med stjerne? Jamen, det kan jeg sagtens gøre. Super. Ja, så kan jeg se, det er stadion, det er lige 26-2-0-0-0-3. Kan det passe? Ja, Dan Pedersen, ja. Ja, 74-30 Ikast. Ja. Ja, og du siger, du har sendt et nyt navneskilt, eller hvad var det, du sagde? Jeg har sat en labels midt på postkassen. Og der er til at dykke sådan 12 labels, der står Dan på. Har du skrevet... Undskyld, kan du høre mig? Ja, samtidig. Har du fået skrevet din adresse på os? Det ved jeg ikke, om det står på den. Det kan jeg da gøre. Ja, fordi det er meget vigtigt. Og så er vi en om, hvad har været, du har skrevet på postkassen, siger du? Det står Dan. Jan Pedersen. Nej. Nu er jeg kræftet på tog. Jeg ved ikke, det hedder Dan. Ja. Altså, kom lige her, vi stiller om. Vi stiller om. Jeg gik ikke
Det er dansk, ikke? Det er dansk. Nu skal du høre her. Du... Jeg bliver ikke blevet. Spil også, hvis du siger en gang mere. Det er også helt det samme. Nu ser jeg, er det i orden, hvis jeg nu lige stiller lommen til en, der lige er lidt over mig, så kan det være, at han har de rigtige oplysninger, fordi hernede på min, nede på min etage, der har vi ikke den rigtige. Ja, det må ikke have så. Kan du have en fortsat god dag, Dan? Ja, okay, hej. Afdeling 2. Hej, det er Kurt. Ja, hej. Jeg har fået vide, at der bare mangler en adresse på min, postkasse. Ja. Vi har faktisk haft det her op at vende på, ved frokostbordet. Ja, og jeg hedder ikke Jan. Jamen, er det... Jeg hedder ikke Jan. Nu siger vi bare, det er bare til vores side. Det er det, jamen det, er det ikke Jan? Nej, det er Dan. Du siger, du stiller ham tilbage, du stiller ham tilbage. Okay, nu skal du høre, vi stiller lige tilbage. Afdeling 1. Hallo? Ja, hallo? Nej, bare stop. Jan, er det dig? Ja, jeg er ikke Jan. Nu skal du høre, jeg kan forstå, at du lige har talt med vores overordnede. Ja, det har jeg, ja. Hvad kunne han fortælle dig? Jamen, han bør ikke forstå, at jeg er Jan. Jeg er stadigvæk Jan. Vi stiller dig lige om igen. Han kommer en adresse på, så er vi ud over det problem. Mere. Ja, nu skal du høre her. Du har sat navnskilt på, kan jeg fornemme. Ja, det har jeg. Godt så. Så får du lige stillet os om til vores vejregister. Med hensyn til dit vejnummer. Og din adresse. Det er fint, du har fået skrevet Jan Pedersen ud på postkassen. Ja, Dan Pedersen. Giv os et styr mere. Prøv lige at stille om. Prøv lige at stille om. Er klar? Nu skal du høre. Ja, nu skal du høre. Er det i orden, at vi lige stiller dig om en sidste gang til adresseansvarlige? Ja, ja. Afdeling 3. Vent, venligst. Til hvide mad. Tast 2 for at fortsætte. Tast 3 for at afslutte. Tast 2 for at fortsætte. Tast 3 for at afslutte. Afdeling 3. Fortsæt. Ja, hallo, du snakker med Bo Henriksen. Det er samme stemme, du har. Så kan du lige stoppe. Hallo? Ja, hallo? Det er Bo Henriksen. Hvem snakker jeg med? Er det Jan Pedersen? Var dig jeg snakkede med i går? Jeg hedder Dan Pedersen. Og nu er jeg lidt længere. Jeg hedder Dan Pedersen. Jeg står talt ud på postkassen nu, og så får du kommer en adresse på. Jeg kan forstå, at vi snakkede sammen i går også. Ja. Jeg har lige fået sendt nogle oplysninger her. Det er Stadion Allé 26 74 10 IKAST. 74 10? Ja. Sig det hele i orden. Bare lige sig det. Og kan jeg få det til at sige dit navn? Jan Pedersen. Jan Pedersen. Dan. Nå, Dan Pedersen. Ja. D-A-N.
Ja, som i Danmark. Som i Danmark? Ja. Hvorfor sagde du ikke det til at starte med? Ja, det tror jeg nok, jeg har sagt til dig så rimelig mange gange efterhånden. Nej. Nå. Det kan jeg fandme lortet for, jeg har. Så tror jeg, det er gået i orden faktisk nu, Dan. Får du smidt en markat på, hvor din adresse også står? Det skal jeg gøre lige med det samme. Og det skal være stadion L26. Har du en kuglepind eller noget til at skrive med, så skal jeg sige præcis, hvad der skal stå. Kuglepind? Det skal bare stå det, der står på min sygesikringsbevis. Ja, men det er fordi... Nej, men det er din adresse. Og så skal du lige, fordi du har været i kontakt med os, have skrevet på, at du har været i kontakt med os, og det er ordnet. Det er vigtigt, at det står på postkassen, fordi der kommer nogen ud og tjekker. Er du klar? Så staver jeg det for dig. Hvad skal der så stå der? T. Ja. E. Ja. L. Ja. E. Ja, ja. F. Ja. O. Ja. N. Ja. F. Ja, ja. I. Ja. S. Ja, ja. Kan du have fortsat god dag? Ha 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 ha